så alle sammen, og velkommen tilbage til det næste skridt på min Europa-tur. Jeg er stadigvæk i Kalmar, og der har jeg simpelthen været i, nu skal jeg lige tænke på, jeg har... er det halvandet døgn, jeg faktisk har været her, fordi der har ikke været nogen ture, der gik... jeg går meget op i det her med, at jeg skal rundt i Europa, og nu er jeg så i Sverige, så skulle jeg gerne længere op i Sverige, og så til Norge i stedet for at køre ned igen. Og jeg har simpelthen måttet vente. Hvad har jeg måttet vente? Jamen, jeg tror, der er halvandet døgn, måske mere. Tiden den fløj afsted, fordi jeg var ude at se på byen. Jeg overfor en rundvisning på slottet og sådan nogle ting. Men nu er der endelig kommet en tur. Og det er simpelthen en tur, hvor vi skal køre op til Stockholm. Og hvad var det nu? Ja, jeg går lige ind og får fragtpapirerne, og for at vide, hvor traileren står, kan lige finde ud af, hvad det var, vi skal have. Ja, og jeg var lige derinde, og de sagde, at vi skal simpelthen have kyllingekød med. Fra herfra og så op til, eller fra Kalmar til Stockholm. Og så sagde de noget af det. Jeg håber, jeg misforstod deres svenske, men de sagde, jeg skal... de sagde jo den der. Ja. En dobbelt trailer. Sådan en har jeg jo ikke rigtig sådan kørt så meget med, for at sige det rent ud, for ikke at sige, det har jeg overhovedet ikke kørt med. Fordi det må vi ikke køre med ned i Italien. Og prøv at se, hvor lidt plads vi har til at komme ud med den. Ja. Jeg tror lige så godt, vi kan forberede os på, det kommer til at give nogle riser på traileren, det her. Så jeg må hellere køre meget forsigtigt, sådan, så jeg ikke kommer til at sådan decideret at lave buler i den. Men jeg kommer nok til at lave en ris eller to. Men man ikke er vant til det, fordi det er jo de færreste chauffører, der rent faktisk har prøvet at køre med de her... Hedder de Link-trailere? Og de sådan... det er faktisk ikke... Jeg er ikke helt sikker på det, men jeg tror måske, det er det der begrebet. At der... Det er ikke så tit, eller det er ikke alle chauffører, der ligesom har trænet det, så de må jo have en eller anden idé om, at det går nok, fordi det lige bliver ridset. Jeg prøver lige at tage et stort og bredt sving her. Det blev så ikke stort og bredt nok, kunne jeg godt mærke. Heldigvis så kørte jeg meget forsigtigt, så jeg kunne nå at stoppe, inden at det gik helt galt. Kan jeg så nå at bakke den tilbage, inden det her det går helt galt? Der kommer også en bil der. Ja. Nå, men det er en fuldstændig fantastisk start. Det må vi jo lige... hvis det er sådan her, det ender, så får vi i hvert fald en fest hele vejen. Det kan jeg godt sige. Ikke lige en fest på pengepungen, men en fest af content til min blog. Og så kommer vi og vil man ellers lige hilse. Tak fordi du lige holdt tilbage, master. Men ja, jeg har jo været her i Kalmar lige siden den sidste video. Jamen, det er en... Ja, det må være halvanden døgn, tænker jeg, fordi jeg har faktisk nået, og jeg overholdt min køre-hviletid, og så var jeg ude at se byen, og så var der stadig ikke kommet noget, så sov jeg igen, og så er jeg så vågnet op her midt om natten, fordi jeg fik en sms på min telefon om, eller jeg fik faktisk på min telefon om, at der var kommet en vigtig mail ind i vores interne sådan et program, hvor man går ind og logge ind og se det hele. Og der stod, om jeg ville have den her tur til Stockholm, og så skyndte jeg mig bare at sige ja. Der havde faktisk været en tur tidligere. Det var op til Linköping, men den nåede jeg faktisk ikke at sige... jeg nåede at sige ja til den, men så stod der, at... Og så skrev de tilbage, kan du nå at være herinde for 17 minutter, og så sagde jeg bare, eller så måtte jeg så svare tilbage, nej, for jeg er en time væk. Det var jo en grusgrav eller et eller andet sted lige uden for Kalmar, eller lige uden for, det var 5 km udenfor, men det hørte til Kalmar-distriktet i hvert fald, i det der interne fragtsystem. Så det var uheldigt, så må jeg lige, det var så der absolut, for så kan jeg lige så godt lægge mig til at sove, så må vi se, hvad der sker. Og så var det så, jeg fik den her tur. Men jeg vil fortsætte turen til Stockholm. Jeg tænker, det er lang tid siden, vi har set en af de her timelapse med kameraet nede på siden af lastbilen. Og
i det her mørke her, så tænker jeg måske, at det giver de bedste billeder, fordi så kan man komme helt ned, og man sidder jo sådan set egentlig lige bag, eller kameraet sidder jo sådan set egentlig sådan, så det filmer lige bag ved med forlygterne. Så må det ikke godt, det kan give nogle gode billeder, det tænker jeg da. Så vi ses, når den timelapse den ligesom er slut. Jeg er kommet et stykke videre, og prøv lige at se, hvad GPS'en den siger. Den siger, at vi simpelthen skal lave sådan nogle rimelig skarpe sving her nu, så det tænker jeg, det må vi heller lige filme, fordi det er jo sådan nogle ting. Det kan jo godt gå rimelig meget galt med den der med den trailer, vi har på. Ah, men det gik vist fint nok der. Hvad så, når vi kommer herned i ned i bunden? Lad os se, hvordan det går. Og så kommer vi vist ud og kører på sådan, hvad er det? Det ligner en rimelig stor landevej, men heldigvis så er det jo temmelig sent om natten, så der er ikke så meget trafik, så vi kan roligt bare lige køre ind. Men ja, så langt så godt. Jeg har ingen idé om, hvor jeg egentlig er i Sverige, ikke andet end at jeg er på vej op til til Stockholm, så det bliver spændende at se, når der kommer nogle byskilte og sådan noget, hvor man så lige er havnet henne. Jeg er faktisk lidt ked af, at jeg fik den der tur til Linköping, fordi jeg har nemlig hørt noget om, at det er jo der, de laver. Det er jo der, de laver det der kampfly, hvad det hedder. Ja, det der kendte kampfly, så som jeg kan ikke lige huske, men jeg har hørt de. Hvad stod der der? Der stod der ikke godt Widerberg, gjorde det? Hvis der stod Odd Widerberg, så er det faktisk lidt sjovt, fordi at dengang jeg var mindre, så spillede jeg jo faktisk det her football-manager. Ja, det gør jeg så stadig nogle gange, men da jeg var mindre, så spillede jeg football-manager. 12 var det vist nok, og der tænkte jeg, det kunne da være lidt sjovt at spille med den her gamle svenske traditionsklub, der hedder Odd Widerberg FF. Så dem spillede jeg faktisk med, så det ville da være lidt sjovt, hvis det var her, vi var. Ej, ved I hvad? Der kommer et byskilt heroppe. Ved I hvad? Jeg bremser simpelthen. Jeg skal altså lige se, om det her virkelig kan passe. Der står nemlig ikke noget på GPS'en. Hvad står der? Der står rigtig nok godt vidt bare. Det var da lige godt pokkers. Så kan man da bare se. Det havde jeg da ikke lige... det havde jeg da ikke lige regnet med. At man ville komme forbi sådan et sted. Nå, så er jeg simpelthen faktisk kommet til til Linköping. Og det betyder faktisk, at jeg ved ikke lige... det er ikke lige herinde i byen, men jeg tænker, der kommer en... jeg sender dronen op, når vi kommer uden for byen. For ligesom at se, om det kan lade sig gøre, og at få fanget de her sådan... de her fly, der skulle stå her. Ah, ja, det er da selvfølgelig, det er jo Gripen, de hedder. Nu kom jeg lige til at tænke på, hvad det var for noget. Det er jo nok de der Gripen-fly, der står her. Mm.
Jeg mente nemlig nok, det var dyr, så det kan godt være, det kan godt være, det er dem, der står derude. Men jeg ved ikke, om det er den her vej, fordi jeg har ikke rigtig lige styr på, hvad for den. Jeg ved bare, at jeg har hørt, at de står ude ved en motorvej, så man kunne da have lov til at håbe. Men nu er vi snart ude, så nu tænker jeg, at jeg sender dronen op, og så må vi se, om vi er heldige at fange de fly, der er på kameraet. Så I dem? Vi kører nemlig forbi dem, og jeg satser på, at dronen har fanget dem med kamera. Men ja, jeg får bange anelser på grund af min GPS derovre, fordi jeg kan godt se, hvad der står der. Der står Södertälje, og nej, det er simpelthen bare løgn. Amen for pokker. Nej. Det er Scania-fabrikken. Det er simpelthen løgn, det der. Altså, ej. Hvorfor skulle sådan en flot tur udlægge sig så grimt et syn? Nej. Det er jo simpelthen en katastrofe. Ej, det kunne jeg godt have været foruden, men jeg vidste jo desværre godt, det kunne risikere at ske, når vi var heroppe ved Stockholm. Ej, men ved I hvad? Nu når vi er her, så skal vi simpelthen lige ned og alle dem. Så jeg er drejet fra motorvejen. Jeg kiggede lige på min ordrebeskrivelse. De laver altid sådan, så ordrene de er i god tid. Jeg havde 6 timer at give af, så nu skal vi simpelthen lige ned, og så skal vi ned og drille dem hernede. Vi skal simpelthen køre en Volvo ind og holde ind Scania-fabrikkens område. Nogen vil sige, at det er meget, meget svinsk. Og det burde man ikke gøre. Nej, det burde man ikke. Men det er Scania, vi snakker om her. Vi er simpelthen, man er nødt til lige at gøre noget ekstraordinært. Ej, prøv at se, der holder de inde. Nej. Har I nogensinde set så grimt et syn før? Det har jeg heller ikke. Så. Men ja, nu er vi officielt inde på fjendens territorie med den her flotte Volvo. Prøv at se alle de der billige Scania, der holder der en fy for pokker. Nå, ja, men om jeg blev smidt væk, ja, det gjorde jeg nok lige præcis. Så vi kører bare lige igen, og så siger vi hej hej til Scania, og så må vi hellere skynder os ind til Stockholm og få afleveret det her kyllingekød. Og så er vi kommet ind til Stockholm, der er det er godt nok lidt angstprovokerende at køre herinde, fordi at folk de kører ikke særlig pænt, og jeg kommer også til at lave nogle fejl, fordi jeg kører meget nervøs med den her lange trailer her på. Men nu er vi da kommet herhen til, hvad står der, Norskens, eller hvor vi skal, det her firma, hvor vi skal aflevere. Og de vil gerne have den her, og ja, jeg har klippet i det, fordi jeg har prøvet at bakke mange gange frem og tilbage. Og jeg kunne simpelthen ikke, altså, det var meget svært at få den lige præcis derhen, hvor de gerne ville have den til at holde, og jeg prøvede også at køre frem, og så rundt i en cirkel, og så. Men jeg tror, det var tredje gang, var lykkens gang, så det kan jeg lige så godt bare indrømme, at nej, den parkering der, den gik ikke helt så godt, som den nu plejer at gøre, og det er okay at anerkende det. Ja, vi skal ud her, og så tænker jeg, fordi jeg har lige været inde og tjekke, mens jeg lige holdt derhenne, og fik rundt af papir og sådan noget, så var jeg lige inde og tjekke, om der var nogle ture videre, og det var der faktisk. Jeg troede faktisk, han ville holde tilbage, men det gjorde han så ikke. Så blev vi jo
den dårlige bilist i det her, så kører de op over fortorvet og sådan noget. Men ja, for jeg tager og tjekker, om der var nogle ture, der gik herfra, og så enten over til Norge eller længere op. Det kan man næsten ikke komme. Der ligger Uppsala. Så er det det. Og så kommer man helt op i Nordsverige. Det, og der vil jeg trods alt ligge op, men nej. Der var kun en tur, der gik nedad. Og det tænker jeg, det er lidt for nemt sluppet, for vi skal ud igen over til Norge. Så vi kører så lige herhen, og så tager jeg mig en lur. Kommer over det der chok, men man har set Scania-fabrikken. Og så må vi så se, hvor lang tid der går, inden der kommer en tur. Og det kom der så lige efter en lille lur på 8 timer. Fordi der skal vi simpelthen herind til det her firma igen, hvor vi lige har været. Og vi skal have en dobbelt trailer. Fordi så er der simpelthen kommet en tur til Uppsala. Så vi kommer simpelthen så langt op, som jeg egentlig havde tænkt mig, jeg ville her i... eller havde... Vi kommer helt op til den grænse, jeg ligesom havde sat mig for den her Europa-rundtur, for at det ikke skulle blive alt for voldsomt. Så ja, vi skal fra Stockholm og så op til Uppsala, så det skal man nok blive godt. Så må vi se, hvad for nogle... vi kommer nok til at skal køre en del igennem... eller på motorvejen ind igennem Stockholm, så jeg ved ikke, om vi kan se nogle spændende ting. Det er, der skulle blandt andet være noget, der hedder Skyview. Det skulle vist være sådan noget observatorie-agtigt noget. Sådan en stor kuppel. Jeg ved ikke, om vi måske kan komme forbi det. Og udover det, så ved jeg ikke rigtig, hvad Stockholm har at byde på. Men ja, det må vi jo se. Så er jeg kommet uden for Stockholm, og jeg havde faktisk lige dronen op og filme, så der tror jeg faktisk godt, vi kan se det der Skyview der. Men hvad snøvsen er det for en bygning, den der? Ja, jeg vil ikke sige, hvad det er. Jeg synes, det ligner. Jeg synes, det ligner noget, vi ikke skal... hvad står der derovre? Ah, der stod Scandic, jamen så må det jo så være sådan noget hotelværk. Og nå, jamen, så tænker man så bare lige, måske kunne de ikke lige have fundet på en pænere måde at bygge deres hotel på, men det kunne de så åbenbart ikke. Så er jeg kommet til Uppsala, det var sådan set egentlig bare, jeg ved ikke om man skal, jo det var vel egentlig motorvej hele vejen, men det var ikke fordi der skete det store, må jeg nok lov til at sige. Ikke den lige, ikke den mest spændende motorvej, men ja. Det ser umiddelbart ud, som om der er nogle ting her i Uppsala, vi kunne lige kigge lidt på. Der er blandt andet vandtårn, og hvad... Altså, hvis jeg ikke vidste bedre, så skulle man næsten tro, det var fængslet i Horsens, der lå deroppe. Nå, ja, det må vi lige... jeg tænker faktisk... jeg tænker, med mindre de har en tur, jeg kan tage lige med det samme, så tænker jeg måske, at vi kunne køre lidt rundt og se, om vi kunne komme tæt på nogle af de der... flotte bygninger, som for eksempel den der lige foran os. Og hvad er det derovre? Er det en kirke? Det kunne faktisk være lidt sjovt på morgen at se på dem. Jeg ved dog desværre, at man har nogle rimelig skrappe regler her i Sverige med lastbiler helt inde i beboelsesområderne og helt inde i midtbyen og sådan noget. Det vil man helst ikke have. Så det er ikke sikkert, at vi kan komme derhen. Men vi kan da i hvert fald give det et forsøg, synes jeg. Men nu skal vi lige have parkeret traileren her. Og selvom det går lidt bedre med at parkere den her, end det gjorde det andet sted. Jeg er helt oppe ved hegnet. Så håber jeg bare, at jeg kan få ridset Volvoen. Tror jeg ikke, jeg gør. Sådan. Der. Jo, så tror jeg måske godt, det kan lykkes det her. Så parkerer vi lige her, så går jeg lige ind og får pengene, og så kører vi ud og kigger på seværdigheder. Ja, så er vi det blevet tid til, at vi kan komme ud og kigge lidt. Ej, hold nu op, prøv lige at se her, hvor lidt plads der er. Fy for pyffer, godt jeg ikke skal hente den der. 7-9-13, vi banker lige under instrumentbrættet 7-9-13, det håber jeg ikke, vi skal. Fordi det forholder sig nemlig sådan, jeg tjekker jo altid, når jeg ankommer, om der er en tur.
Og det var der ikke, så her kommer jeg nok også til at skal vente lidt. Okay, det er sådan en garage herinde koster, det skal vi lige overse. Ah, 180.000 euro. Ah. Det kunne jo være, den var billig, så kunne man have købt den med det samme. Sådan, så man kunne vide forretningen, men nej, den gik ikke lige. Nå, men lad os da lige komme... Ja, jeg må ikke køre lige over. Det er forbudt for lastbiler at køre den vej. Så må jeg vel heller ikke komme hen til kirken, eller hvad? Hvad ser vi på GPS'en? Jo, går der ikke en vej ind her, jeg måske må køre på? Så burde vi kunne komme derhen af det. Nå, det var ind til et firma. Nå, ved I hvad, vi gør det altså. Vi kører lige herind, og så må vi se, så kommer vi nok så tæt på kirken, som vi overhovedet kan komme. Fordi de er ikke glade for, at lastbiler kommer ind i midtbyen, og det forstår man egentlig godt. Så kan vi da lige skimpe det, men ja. Så nåede vi til Uppsala. Jeg vil gerne sige tak, fordi I så med. Jeg håber, at med næste gang, der kommer en video, hvor vi forhåbentlig skal smutte til Norge, men nu må vi se.